I den her video skal I lære om arealfunktionen og nogle af de ting, I skal bruge for at kan besvare jeres opgaver. Arealfunktion. Definitionen på arealfunktionen er den, der kommer her, nemlig at arealfunktionen er arealet af det område, der er mellem grafen fra f af x og x-aksen i intervallet a til x. Og hvad betyder så det? Jo, lad os prøve at kigge på det gennem et eksempel. Så jeg tegner lige en funktion her, og så indsætter jeg en skyder for x. Hvis vi så vælger vores a til at være 0, og x er altså givet den skyder hernede, jamen så kan vi, når vi for eksempel sætter x til at være 5, og altså kigger på intervallet 0 til 5, jamen så er arealfunktionen arealet af det skraverede område hernede. Sætter vi computeren til at regne arealet ud, jamen så giver arealet 25,18. Så hvis vi bruger vores definition heroppe, kan vi altså skrive, at a af 5 er lige med 25,18. Husk, at a var 0. Kører vi så videre til eksempelvis en anden x, fordi det kunne være x lige med 8, så står der, at arealet er 41,57, og vi kan altså skrive, at a af 8 er lige med 41,57. Det er oplagt, at hvis jeg kører ned og sætter min x-værdi til 0, sådan så den altså er det samme som vores a-værdi, så får vi bare en lodret streg her, og der er altså ikke noget areal, så arealet må være 0. Vi kan altså skrive, at a af 0 er lige med 0. Jeg prøver igen lige at køre ud til 8, hvor vi altså havde arealet var 41,57. Nu har jeg jo et computerprogram her, der kan fortælle mig, hvad arealet er under den her funktion, som jeg har tegnet. Men vi skal jo selv kunne beregne de her arealer, ikke bare computeren til at gøre det. For sådan en vilkårlig funktion, som jeg har tegnet her, der er det ret svært. Men det, I skal arbejde med i det kommende, er nogle lineære funktioner og arealet under dem. Det kunne eksempelvis være den konstante funktion f af x lige med 7, hvis jeg prøver at tegne den. Så ser det nogenlunde sådan her ud. Det er rimelig nemt at beregne arealet af den her, fordi det er jo bare en kasse, og vi kan altså sige 8 gange 7, det giver 56, eller hvis jeg kører det hele ud til 10, så jeg fik 10 gange 7, så giver arealet 70. Det er til at overbevise sig om. Eller hvis det var en lineær funktion, der måske var lidt mere spændende, y er lige med 2x, jamen så kan man beregne arealet, arealfunktionen, ved at kigge på arealet af den her trekant. I det næste skal I prøve at kigge på arealer under forskellige funktioner, og prøve at se, om I kan se en sammenhæng mellem arealfunktionen og vores forskrift for f af x. Husk, I skal nå at lave en planche med jeres resultater og være færdige til pausen.